Jeg har oplevet noget mega sindssygt, nemlig nordlys, som jeg troede, jeg aldrig nogensinde fik lov til at opleve i mit liv. Men det gjorde jeg. Det var en aften, hvor jeg var på vej ned i Netto for at købe noget mad, og så kunne jeg bare se på himlen, at den lyste kraftigt rødt. Og jeg kunne ikke forstå, hvorfor det lyste så kraftigt rødt, altså. Og jeg tænkte bare sådan, okay, det er sikkert for lyskrydset, eller nogle maskiner om bagved. Men det var det ikke, det var nordlys. Så jeg ringede til min mor og spurgte hende, hey, skal du ikke med ned og se på nordlys? Og vi fik taget en masse gode billeder, så værsgo at se.